Så er turen ved at være slut, Per. Ja. Du havde nogle drømme om at komme tilbage og genopleve Canada. Du har været i Alaska før. Ja. Og prøve kræfter med kongelaks og hundelaks og sølvlaks herovre. Der har været en masse udfordringer. Du har været på en flod med 12 kubikmeter til 35 kubikmeter, og du er fluefisker. Kan du fortælle lidt om, hvordan det har været? Jamen det har været overordnet, så har det været 10 ud af 10, hvis man skal rate det på en skala fra 0 til 10. Altså naturen herovre for det første er fuldstændig outstanding flot. Det er helt vildt. Men også at opleve det her foranderlige fiskevand, vi har hernede, hvor næsten for hver 5 meter, du rykker dig, så er forholdene helt, helt anderledes. Og det er en meget anderledes måde at fiske flue, laks på, som sådan. Og jeg har været heldig, jeg har fanget både kongelaks og sølvlaks og chump og pinklaks på flue, så jeg har fanget det hele. Det har været skide godt. Virkelig. Kan du fortælle lidt om de tekniske udfordringer som fluefisker? Ja, altså det der er her, det er jo, at vi har en elv lige hernede bagved. I kan høre, hvordan den bruser, og vi står jo 100 meter fra den nu. Der er gang i det vand dernede. Og det sætter altså nogle udfordringer for fluefiskeren, fordi der er mange store sten derude. Og det, der ligesom var en øjenåbner, det var ligesom, at alt efter hvad type laks du fangede eller ville gå efter, så var det forskellige steder i det her vilde vand, vi stod. Og du kunne ikke bare bruge et line setup til det hele og til alle steder. Det var konstant med variation i grejet, og det var virkelig de små detaljer, der gjorde den helt store forskel for, om det var en succes eller ikke en fiasko, men meget succes eller kun lidt succes. Du nævnte på et tidspunkt, altså, at du kunne simpelthen mærke det på kastet. Altså når du følte, du fik det rigtige drev, ja. I den rigtige dybde. Ja. Du kunne simpelthen mærke, at der er den. Ja. Og så var der som regel og det også var, laks. Altså, hvad må jeg sige, der er mange fisk hernede. Ja. Og i forhold til, hvor mange fisk der er hernede, der er jeg overrasket over, hvor svære de er at fange. Altså, ja. Jeg har virkelig selv været udfordret, men også haft god succes med det. Men det er ikke noget, man bare lige kaster ud. Man skal virkelig have tilpasset grejet og forfanget og længde af det hele. Og tyngde af tipsene til, at man fuldstændig fisker, så du får en helt speciel fornemmelse. Og så kommer hugget også. Ja. Det var meget, meget... meget vigtigt, at man virkelig tænker sig om, inden man fisker. Ja. Det er, og mærker efter. Altså, det har jo været en fornøjelse simpelthen at se dig, hvordan du i den grad tilpasser grejet til det herovre, og hvor succesfuldt det faktisk er. Det er de der små detaljer, der gør forskellen. Ja. Ja. Også i opstrøms og nedstrøms. Det tog lige efter den første dag, det var sådan lige lidt, hvad er det lige for noget, vi har gang i her? Og så ligesom om, man begyndte lige stille at knække koden og ture og eksperimentere lidt. Jeg har også fisket udfordrende, fordi jeg har mistet 5 skydehoveder, sprunget 3 running lines. Jeg har brugt ca. 50 meter forfangslinen hver dag. Så jeg har ikke bare fisket på den nemme måde. Jeg har virkelig prøvet at gøre det ultimative. Og det har været skide sjovt, fordi når man lige ramte den, så var der også fisk. Og de er satme stærkt herovre. Altså, det er virkelig, virkelig fantastisk fiskeri. Ja, ja. Nu nævner du noget om at fiske med risiko. Ja. Det er der, man fanger fisken. Det er også der, man mister grejet. Ja. Ja. Og det er sten og alting tilpasset. Så, ja. Alle, der skal herover, altså, gør jeg selv den tjeneste, at jeg har været begrænset nogle af dagene, fordi så har jeg ikke haft mere af det grej, jeg egentlig gerne vil bruge. Fordi så har jeg smidt de der tips væk og de forskellige. Altså, have nu rigeligt med af det. Og når vi siger rigeligt, det er altså rigeligt, ja. Jeg tror, det var en dag, der brugte jeg 50 kroge på en dag og 75 meter forfangsline og mistede 2 skydehoveder og sprang 2 runneliner, fordi jeg sad fast. Ja. Det er voldsomme forhold, men det er også det, der gør, at det er ikke bare kaste ud og fang. Altså, ja. Her skal du virkelig fisk. Ja, du skal virkelig fiske. Ja. Det er dig, der fanger dem. Ja. Ja, det er det. Når du siger, at du har tabt så meget på en dag, hvor mange laks fanger du så den dag? Jeg fanger mange. Jo mere du mister, jo flere fanger det. Ja, ja. Sådan er det bare. Ja. Og de dage, hvor jeg ikke har mistet noget særligt, så har jeg heller ikke fanget voldsomt meget. Nej. Vi har haft dage med helt ned til, jeg har haft dage helt ned til 2 laks. Det kan formentlig være godt nok, men i forhold til hvor mange jeg så, ja. der var det jo ingenting. Ja. Og så andre dage, der har man bare lige ramt den, og, ja. Og så har der virkelig været fuld skrue på. Har du haft et par dage, hvor du virkelig har været helt i top?
Ja, det må man sige. Der var god gang i den. Ja, ja. Jeg kan slet ikke holde styr på det, jeg har fanget de forskellige dage, fordi de glider lidt sammen. Men det, jeg også vil sige omkring den elv her, det er, at hold op, hvor har det været. Hvis jeg skulle have været herover alene, så ville jeg ikke have fanget en brød eller de her fisk, jeg har fanget. Det der med, at alle steder ser simpelthen fantastisk ud, og der er også fisk, men der er bare nogle steder, der kan du bare ikke fange dem. Du skal fiske på de helt rigtige steder, og der må man sige, at jeg har været med dig, Jesper. Den kendskab, du har til, den er jo helt unik. Mm. Og jeg har jo set dig sige, nu skal du prøve at se her, whoop, og så fanger du en laks med det samme. Ikke? Og det er jo ganske imponerende. Men også, at den der udfordring i det her varierende vand, altså, vi har været nogle enkelte gange på det samme sted, men ellers har vi været lidt nye steder, og der er ikke ret meget af det, du kunne bruge for dagen før, som ligesom kunne bruges igen. Du skulle ligesom nulstilles og lige bruge en halv time, en time på at finde ud af, hvad er det, der kører her, og så videre. Vi har haft en vandstand, der har kørt op og ned og op og ned, og meget vand til næsten ingen vand. Altså, det har virkelig, når man lige troede, man havde knækket koden, så dagen efter, så skulle der altså virkelig nørdes i det igen med helt de små detaljer. Og så kørte det igen. Og det må jeg nok sige, det har været en udfordring, og det er det, jeg synes, der har været med til, at det absolut er fedt. Ja. Og fantastiske omgivelser, vi bor i herovre med huset og elven lige ved, og god mad og god selskab, og de kanadier, vi har mødt. Vi har været heldige at gå mange steder, hvor vi faktisk har været sådan næsten helt alene, og sådan nogle enkelte steder, hvor der har været et folk, men ikke mange, men vi har tilpasset os. Og de er så flinke og imødekommende. Det har været fantastisk. Altså, ja. Det er utroligt dejligt at høre, at du siger det. Jeg vil komplementere det, du siger lidt med. Jamen, det fantastiske ved det her med, at man bliver aldrig færdig med den her flod. Nej. Den er altid farverig. Ja. Det er op, det er fisk i bevægelse. Og der er tre af slagsen. Ja. Og man skal beslutte sig om, hvad det er, man fisker efter. Ja. Og du skal hele tiden tilpasse, fordi det er de få centimeter, der gør forskellen på, om man fanger de fisk, man kan se, der er så mange af. Ja. Og derfor, det må man sige. Jamen, han bliver fuldstændig bit af det. Ja. Og det er du også blevet, det er jo tydeligt at mærke. Ja, men det er jo vildt spændende det her, og det jeg har fået ud af den her tur, det jeg skal helt sikkert herover igen, fordi jeg havde fat i nogle fisk, som jeg ville komme til at ligge og drømme om, og have mareridt om her i vinter, hvor, jamen altså, som vi siger, hello backing, altså det var helt ude i backing, og det var fuldstændig vildt, du kunne ikke holde dem, og lige sprang bare, altså. Ja. The biggest fish is still out there. Ja, og det er den hunter helt lidt indtil man har fået en af de rigtig store. Vi har fanget rigtig store fisk herovre, rigtig flotte fisk, men vi har set nogle, der er større, og vi har haft nogen på, som kræver et mirakel at lande dem. Men, Jeg er jo kommet af i 20 år, Per, og det bliver ved. Det får aldrig en ende, fordi du får altid de der store på. Og vi er nødt til, altså det holder ikke. Jeg skal have den ind. Ja. Jeg havde jo også sådan en oplevelse, hvor du sagde, så var den, og det var jo en monster. Det var det. Fed fisk og fluen op, og den brød lignende, ikke? Altså, og det er bare, det er jo det, der gør, at, jamen. Ja, det går så stærkt. Ja, det er fantastisk, Det er bare fedt. Nu var du sådan lidt beskeden, hvor du sagde, at nogle dage har kun fået to laks, så er der jo nogle dage, hvor du har fået lidt flere. Ja, jeg husker et tal over fra, med nogle jump, hvor det var det 37? Ja, vi har haft et par gode dage med 37, som var kroget regulært i munden. Og det, når vi siger det, så er det fordi, nogle steder er der så mange fisk, at du kan ikke undgå, at nogen af dem får du fejlkroget. Men fisker du intensivt og finder den rigtige måde, så kan du undgå meget af det, og så sidder der faktisk. Og det var lige før, at det var 37 fisk i streg, der var kroget rigtig fint i munden. Og det var altså fedt. Det er jo vanvittigt høje tal. Det skal man jo ikke forvente sig, vel? Men, nej, men hvis man fisker og rammer det lige tiden, og rammer et opgang, så kan man risikere, at man kan få en dag, hvor man bare fanger mange laks, eller har mange laks på. Ja. Det kan man. Ja. Men der skal stadigvæk det ikke. Det er virkelig ikke bare at kaste ud og gøre det som. Nej. Der var en af dagene, hvor jeg fangede omkring 15-20 kongelaks hernede. Ja. Der gik jo en time eller sådan noget, inden man egentlig havde et hook, inden man fik det korrigeret. Og lige pludselig gik det rigtig stærkt, altså, og så sluttede det igen. Altså, det er hele tiden foranderligt. Man kunne tydeligt mærke, at der kom fisk op, og de var lidt mere hookvillige, og så ændrede hele scenariet, at fisken begyndte at opføre sig lidt anderledes, så skulle tilpasse den teknik derefter. Ja. Så det er sådan,
det kan ikke rigtig beskrives, hvad det egentlig er, men jeg vil sige, selv de dage med få fisk, jeg har været heldig for en fisk alle dage, men selv de dage med få fisk har det været virkelig en fornøjelse, og den der spænding i at knække den der kode. Jeg kan huske, at jeg sad og tænkte, da jeg kom hjem og sad på terrassen, af det der med, at jeg kunne næsten ikke vente med at komme afsted til dagen efter, fordi hold kæft, hvor var det svært i dag. Hvad kunne jeg have gjort anderledes, og hvad skal jeg ske i morgen? Og da vi så kom til i morgen, så var forholdene ændret sig igen. Så var det noget helt andet. Altså, det var virkelig, virkelig fascinerende. Så, jamen, det er det, jeg elsker også. Det kan være om anbefaling. Ja, det er simpelthen det er for vildt. Ja. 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 Har du en favoritlaks? Ja, det har jeg. Det har jeg. Jeg vil nok sige, at altså, de der chomp der, de er sjove. Det er de der sådan 6-9 kilos, de fleste af dem. De virker en anelse mere hugvillige med fluen. Altså, vi var nogle stykker, der gik med flue, og kontra alle dem, der stod og fiskede andre mennesker dernede, fangede vi faktisk flere fisk end dem. Det var sjovt, og det var også sådan en fighter, der er til at håntere. Altså, der var nogle af de kongelaks, vi havde på, og så videre, hvor man sagde, det var næsten lige i overkanten. Altså, jeg har bogstaveligt talt næsten haft krampe i min arm af nogle fight. Og det kan godt virke sådan lidt voldsomt, men chompen synes jeg jo, der er virkelig, og så er også kongelaksen. Man er ikke i tvivl om, når man får det ene og det andet på, hvad det er for en fisk, man har med at gøre. Nej, det er meget forskelligt. Ja, det er det. Ja. Det er det. Ja. Chompen, den er stædig, den er den rusker, og den giver bare ikke op. Nej. Hvor kongelaksen, den tager nogle sindssyge udløb, og når den vil afsted, så går der kolde den. Nej. Altså, jeg har haft udløb, der er gået så stærkt, at alt det løslin, jeg havde omkring mig, det fangede rundt om mig selv og i stangen og hele, og så sagde jeg bare pling, ja. Og så sprang den bare 0,45 forfaren som citrød. Ja. Altså, der var ikke noget at gøre. Altså, det er derfor, man kommer igen. Ja. Og jeg har været ved at forstue en finger, fordi hjulet pludselig tæsker rundt. Håndtaget ramte mine fingre, og jeg har fisket med et klassisk hjul, hvor der decideret kom varm jernlugt opad på grund af udløb af fisk. Altså, det er helt vildt, og et håndtag der bøjede, fordi at jeg havde for hårdt ved. Du havde jo også sådan en, hvad hedder det, fingerbeskytter på. Ja, jeg havde den sådan en de nærmest. Fingerguard, jeg også prøvede i skær nu der, så der, det har jeg sgu ikke prøvet før, at jeg skal skifte dem i løbet af en dag, fordi det var skåren igennem. Altså, det er der line, der er kørt igennem, da de tog udløb. Det er man skåren flere riller ned igennem. Ja. Altså, det er sgu vildt. Ja, det er. Det er fedt at prøve det en gang imellem. Ja. Så har vi jo også spist en del fisk over, jo. Ja, det har vi. Ja. Det har vi. Jeg er ikke den store fiskespiser sådan, men det smagte saksusende godt, det vi fik. Ja. Ja. Altså, virkelig, virkelig, virkelig godt. Ja. Vi spiser godt, vi har hygget os, der har ikke været noget, og alt har været trygt, og jeg kan varmt anbefale at rejse med dig, Jesper, og fiskeeventyr. Ja. Det er virkelig, der er overblik, der er ro på, og det er vigtigt også, fordi når man kommer her som første gang, altså der er man usikker på mange ting, og det er mange indtryk og flyveture og det ene med det andet. Det er virkelig rart, at man bare bliver taget i hånden, og så kom, vi finder ud af det. Ja, tak skal du have. Ja. Okay. Per, hvad er næste gang, du skal over? Ja. Har du planer om det? Ja, det skal jeg i hvert fald. Ja. Det skal prøves igen. Ja. Og så af en eller anden mærkelig grund, da jeg rejste herover, der har jeg faktisk færre kilo med, end man måtte. Det plejer næsten aldrig at ske, men dem ved jeg godt, hvad de skal fyldes op med næste gang. Ja. Jeg skal have endnu flere variationsmuligheder i flueliner og forfang og T-tips og alt muligt, sådan at jeg kan blive endnu mere nørdet, så jeg fuldstændig, i hvert fald den fornemmelse, jeg gerne vil fiske på, at den kan jeg tilpasse med det samme. Så, ja. Så det er en stor del af udfordringen også. Ja. Det er sammensætning af. Ja. Lad det være slutordene. Tak fordi du vil med os. Det har været en stor fornøjelse. Tak fordi jeg måtte have været med. Det er mig, der takker. Det er fedt det her. Ja. Vi ses jo igen. Det gør vi.